vi skal ikke rigtig diskutere en enkelt ting. Vi skal godt diskutere den måde, som Majbert Iversen hun svarer borgerne på, når de stiller nogle spørgsmål til de sager, der bliver behandlet. Og da min tanke jo i år fik afslag på følelsespensioner, så blev det begrundet med, at det var dokumenteret i ressourceprofilen, at ens arbejdshjælp kunne forbedres med såkaldte brudstykker. Men når vi kiggede efter i den ressourceprofil, så kunne vi overhovedet ikke se, hvad der udgjorde den dokumentation. Der var intet som helst i papirerne, som gjorde det gav mening. Så derfor så spurgte vi Majbert Iversen skriftligt, ikke i marts, hvad der udgjorde den dokumentation, når vi ikke kunne se slutningen af den. Du svarede på, at det bare kunne klage i klagesystemet, og det var det bedste at gøre. Du nægtede os helt enkelt at give en forklaring, selvom vi serverede for dig på et sølvfad, at kommunens begrundelse var helt usaglig. 4 gange har vi stillet spørgsmålet skriftligt, og sidste gang vi spurgte dig, den nægtede du at svare, fordi du sagde, at Ankestyrelsen sad på PSC'en. Men det er ikke for ved, at første gang vi spurgte dig i marts måned, der lå sagen stadigvæk i Aalborg Kommune, og du nægtede stadigvæk at give en fyldestgørende forklaring på den der usammenhængende begrundelse, som du valgte at give os. Altså hvorfor skal det være så svært at hive en fyldestgørende begrundelse ud af Aalborg Kommune?